Allan! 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 Au! Allan! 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 Hallo alle sammen, et spilpack her, og i dag er det tid til at spille verdens sværeste spil. Et spil, som jeg har spillet en gang før, og så er det også et spil, som pisser mig af helvede til. Fordi jeg er lort til det. Og det gælder så til bare op at klare det her lort. Og det kan jeg ikke finde ud af. Det var allerede første bag. Det er sådan... Det er meget nemt til at starte med, men det er det ikke hele vejen igennem. Nej, jeg har ikke tid til at slappe af for det. Det ser jeg allerede nu, er jeg allerede død en gang. Det er altså vildt, det her spil. Vildt svært. Fatter brækker det her spil. Jeg fatter ikke, ting kan være så svært. Ja, det er der allerede en, der har gjort, Philip, faktisk. Der er det der blå lort fjernet. Nu spørger jeg sikkert, hvorfor jeg laver det her. Men det er fordi, man skal have de der mønter-agtigt. Sådan, ja, det her, det lød lort. Come on. For helvede, virk du din klamme jetpack? Au, for helvede. Okay. Come on. Au, for helvede, jeg fik den ellers. Jeg er allerede død 6 gange. Det her kommer til at tage 8 år at se. Og jeg kommer til at rage, det er jeg sikker på. Okay, så er det den her. Oh god no. Jeg fik ikke mønten, så må jeg bare prøve igen. Fuck mig. Ej, look. Oliver, jeg skærmdeler, så kan du se noget. Fuck mig. Oliver, kan du med? Fuck det her. Ryk dig. Okay? Oh my god, der lagger mig også faktisk noget fedt i hovedet. Hvad er det, der får mig til at klamme lag? Ja. For helvede. Oh my god, det er klamt. Shit, jeg lagger. Fuck mig. Ah, fuck. Hvor skal jeg være? Ja. Derovre. Fuck, jeg lagger, jeg ved ikke hvorfor. Det er nok fordi skærmdeler sletter det. Ja, nej, det var det fucking heller ikke. En fucking røvbar. Jeg skal ud og købe mit barn, som lige nu lidt dør. Godt, han er handicappet, jeg tror han er stiv. Ja, checkpoint. Oh my god, det lægger så meget, at selv jeg kan flyve, når jeg går. Oh my god. Hvorfor virker den der jetpack? Fuck, det er lort det her. Jo, den virker, den kan bare... Nej, god. Det tog dækker det banke. Au! Shit, der røg mit hoved af. No, I just thought I had it. Det var faktisk rigtigt. Nej, det er lort det her. Hvorfor laver alle sådan et lortespil? Oh my god. Jeg kan ikke engang flyve uden det splatter ud. Oliver, ser du bare fjernsyn? Hvad ser du til? Hvad ser du på din computer? Nej! No! Ja, fej, det har... Fuck, jeg er god, jeg vælter med min mand, og så jeg bare lige ned i en pid. Så jeg bare sådan stangstivnet. Oh my god, det er stangstivnet. Det her spil pisser mig faktisk af. Nej, Hallo, det her er det første spil, som ikke er skræmmende, som så pisser mig af. Hallo, jeg hader det her spil. Altså gang 17, måske. Måske er det, jeg ved ikke. Jeg vil sige gang 17. Jeg er lidt i tvivl. I can't like a wake it up.
min mor er en person. Min mor er stor. Det har du efter din. Au! Jeg gik på skærmen, jeg var på en jetpack, Frej, så havde jeg et spyd, og det sad, så fløj ind i væggen, så røg spydet igennem. Dø! Stikker bare dem ihjel. Det var ikke mig, det var farmand. Au. Kom nu! Kom igennem. Fuck, jeg er blevet langsom. Er det her mål? Fuck, den var kedelig. Jeg tror, den var på... Du se helt bag. Oh my god, det er sådan en rocker eller sådan noget, der ikke kan gå. Oh my god. Oh god, no. Der røg lige et hoved ud af røven. Nej. Det er svært. Kom så, det er G. Jeg er jo... Jeg er bad. Jeg er okay. Ej, man kan bare røre på den skala. Jeg er cool. Jeg er awesome. Jeg er pro. Jeg er epic. Jeg er lol. Jeg vil sgu da hellere være epic end lol. Hvem gider at være lol? Det giver heller ikke nogen mening at være lol. Nej, men det står... Philip, Philip, you og lol er en sætning, der på ingen måde giver mening. Ja, men... Oh my god, det flinser lige min mave op, og så rører min tarmudtagelse. Nej, det lød klamt. Det var ikke derfor, jeg sagde nej, men... Oh my god, jeg rev lige mit hoved af, jeg stormede ud. Jeg bliver ved med at ramme de her klamme flinseting. Det går, jeg vil prøve at tage fat i den og se, hvad der sker. Så tror jeg bare ikke er så godt. Au for helvede, jeg døde. Og der var en økse, der røg igennem mig, og nu river den på. Er det ikke en god starting? Fuck! Der rev lige min tarmudtagelse. Meget lækkert. Sådan nogle laks knive, der kører til 1 million kilometer til drømmen, igen. De tager bare fat i en, og vi rain. Meget sejt. De der økser, de røg lige igennem. Vi klarer det. Altid. Men det er lige meget. Fuldstændig lige meget. Nu døde jeg igen. Jeg har lyst til at sætte mig på den der, så se hvad der sker. Så har jeg lige fundet ud af, at så rører jeg halvdelen af kroppen af. Og så ligger den i den anden ende af det her spil. Oh my god, så rammer jeg bare den sygeste killing. Nej, hvor jeg er dum! Ja, det er ikke noget nyt, det ved jeg godt. Men det er jeg! Altid. Ja, præcis. What? Frej, skal jeg fortælle en fail? Det der jetpack, der røg af mig. What? Hvad? Jeg sagde what? Til hvad? Til det, du sagde? Nå, Ja. så Ja. nu ryger den af mig igen, så ryger jeg bare ned i den klappe kigge. Det er fordi, den Dejligt. Fuck. Jeg tror faktisk... Altså, jeg har spillet det her spil før. Det er det nok den bane, jeg er nået til, mener jeg. Ja, det er det også. oh my god, der sidder en kniv op i bollerne. Lækker, Philip. Ja, det lyder hyggeligt. Jeg kan ikke komme fri, den sidder helt fast. Der sidder faktisk 2 nu. Okay, jeg tror, jeg smutter ud, dreng. De ryger igennem mig. Og Ja. Du må ikke smutte! hvad er mig og samtale? Det gør jeg, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Så kan jeg Au! også. Det er mig, der ejer den. Okay. Frej, Jeg kan ikke bevæge mig. så vi prøver så rører mit hoved igen. Hvem skal... Hvorfor kan jeg ikke bevæge mig? Det kunne jeg også da godt. Hvem er det? Var det dig? Det var Frej XD. Yep, det var Frej XD, hvor vi skrev Olle. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Oh my god. Frej? Frej? Hvad? Var det, og der røg lige en kniv igennem mit ben og røg ud igen. Jeg var lige tilbage, bare lige for at fortælle, at det faktisk var Frej. Der var hvad? Der ejede samtalen. Der ejede samtale. Så ja, jeg smutter igen. Okay, Jeg får bare tæv af de her ting her. De smadrer mig bare. Frej, jeg bliver reddet
specify. Det var sjovt at prøve det med feddroid. Hvad for noget? Feddroid. Og hvis der er nogen, der hedder feddroid, så droid. Jeg ved det ikke. Så er det ikke lige mig, der sagde Så bare, Så mener vi Dolle. Og hvis der er nogen, der hedder Dolle, så mener vi faktisk Droid. Hvis der er nogen, der hedder Droid, mener vi faktisk København. hvis der er nogen, der hedder københavner, så er I mærkelige. Eller så er jeres forældre mærkelige i hvert fald. Og hvis der er nogen, der hedder Jetpack, så lad være med at flyve den her bane, fordi Det er faktisk lige meget, hvad I hedder. Ja, det er ikke sikkert at hedde noget. Kan lige så godt bare hedde Happy Wheels. Det er allerede taget med. Hvis det var, at der er nogen, der hed Dolle, ikke også? Så mente vi faktisk. At du har... Så mente vi Frej. Okay. Fej, du hedder Frej. Nå ja, undskyld. Og hvis der er nogen, der hedder Epic, så mener vi faktisk, at I hedder Erik. Ja, vi mente Erik, ikke Epic. Og hvis der er nogen, der hedder Erik, hvilket jeg ved, der er nogen, der hedder, så siger vi hej til jer. Hej. Og jeg er glad for, at du ser vores video, Erik. Og Det er jeg virkelig. Erik, du kan vinde en gratis trøje, hvor der står Philip på, hvis du bare skriver en kommentar, liker og alt det, du kan. Du kan vinde en gratis trøje med mit logo på. Ja, det koster kun... men du kan vinde den gratis, derfor koster den kun 45. Du kan vinde den gratis for 45 kroner. Nej, du skal også lige prøve at se, om du kan... for helvede, jeg fik lige en Au. af de der jets lige. Shit, jeg leger en baby. Freja, bare lige spørgsmål. De der mænd, der er med Happy Wheels, er det handicap? Hvad? De der mænd, der er med Happy Wheels, er det handicap? Det tror jeg. Jeg ved det virkelig ikke, Philip. Freja, man skulle tage fat i en jetpack for ikke at gøre noget, ikke? Egentlig faktisk, så skulle man kravle op ad sådan en stejl bakke, men jeg tog fat i en jetpack. Okay. Flyver bare op. Jeg fik fat i en. Jeg kan ikke styre den. Nej, mit hoved fløj. Jeg tager den opad. Nej! Jeg gider ikke den her klamme bane. Freja? Bagefter skal vi så gå ind på din server og optage. Oh my god, ham her laver salto. Skal vi ikke det, Freja? Lige om lidt måske. Nu mangler jeg over halvdelen af min krop. Martha, nu døde jeg. Oh my god, han laver en sådan salto, fordi den her jetpack er lavet så lort. Wow, så døde jeg. Jeg røg ind i det ikke. Freja? Ja, jeg er klar bare lige til bane 10 er bare. Det hedder ikke bare, vel? Det ved jeg godt. Ja, Men. bare. What? Det er da ikke så klamt. Klar bare lige 3 baner mere. Den der jetpack, den ser klam ud. Den ryster sådan. What the? Jeg har fundet den samme bane, bare meget dårligere. Og var det en dårlig bane, den du lige spillede? Så lyder det som om den er meget dårlig. Frej, der sidder en jetpack inde i mig og hopper fra min arm til at hoppe op. Det sender jeg lige på til din telefon. Fuck, det ser mærkeligt ud. Oh my god. Altså, armen knækker bare sådan en gang imellem. Det gælder om at overleve, det er ikke så godt. Han kan flyve. Han er i rum. Det føles som afslutet. Ja, det er det. Oh my god. Nu skal jeg dræbe fodlordet. Jeg er godt nok dårlig til at spille fodbold. Må jeg kigge. Okay, jeg må ikke ryge. Jeg skal ryge ind i målet. Dø! Prøv lige igen på far. Oh my far. Far! Oh my god, far. Jeg tror, jeg dør. Frej? Jeg kan godt lide, at han har bare sat en hvid klump med 3 små kugler i. Det er den der jetpack virker ikke så godt. What the fuck, jeg tror lige jeg glitchede igennem en af dem. Gjorde det? Ja.
Og så har I chancen for at vinde en trøje med mit logo på. Til 45 kroner. Ja, det... Til 45. I kan vinde den helt gratis. I kan få den helt gratis for 45 kroner. Okay. Hvis I giver os 45 kroner, så får I den helt gratis. Jeg lover faktisk, at I får en Lamborghini. Nej, det kan jeg ikke. I får en... En Nerf Sniper, hvis I skriver, hvad et batteri er. Okay, hallo, nu laver vi en seriøs konkurrence, hvor I kan vinde en trøje. Det er en giveaway. En trøje med mit logo på. I skal bare skrive i chatten, jeg vil have en trøje, og så får I et par bukser. Ikke se. Har jeg godt lige det samme sted, så Hvad? hovedet af. Hvad? Nej, det er kun Philip. Jo, jeg sidder lige og optager, jeg har ikke tid til det der, vel? Hvad? Jo, jeg sidder lige og optager, jeg siger jeg ikke. Jo, jeg siger, jeg har ikke tid til det. Sig lige til ham fra, at... Jamen, jeg starter på Skype først, Oh my god, jeg hader det her. Nu har jeg lyst til at rive mine ting af. Just lad nu være, siger jeg til dig. Hvad er det, du ikke fatter? Sig til ham, at jeg skriver til ham inde på Skype. Come on. Jo, så skriver jeg til dig inde på Skype. Hvorfor siger du nu det, Philip? Jamen, fordi at jeg skriver bare til ham. Nå. Jeg spiller lavabane. Oh my god, det er svært. Det er to guler, der banker imod. Ej, Philip, lad være med det der. Jeg har ikke tid til det. Fordi jeg sidder lige og optager, så det er sådan rimelig klamt, ikke også? Og jeg overgår ikke at sætte aldersgrænse på, for så er der ikke nogen, der ser den. Det var bare min dør, der lukkede. Oh shit, så var der en Oh fuck. Hvad er det der er dernede? Jeg prøver lige at hoppe ned til det. Fordi det er sådan svært at få Nej, jeg gik for langt! Det er ostekasse. Der står sådan en dame og bare glor mig lige i hovedet. Stop det der, mand. Det er pisseirriterende. Mig? Nej, det her. Jamen, det er også. Dø. Jeg ramte. What? Mit sværd røg igennem hende, og der kom ikke noget blod eller noget, men alligevel så døde. Nu skal jeg ramme 2 på et træk, og de begge to er i hver sit hjørne. Det bliver ikke nemt. Nej, så smadrer jeg mit eget hoved. Jeg gider ikke at holde dig i hånden. Jo, jeg må lige prøve. Er det sådan en zombie eller et eller andet, Philip? Nej, det er en tyk dame. Det gjorde det ikke bedre. Er det fede Dorit? Nej, undskyld. Til jer, der hedder Dorit, så mente vi altså Dolle. Og hvis der er nogen, der hedder Dolle, så mente vi Frej. Nej, så mente vi... Så... Nej, undskyld. Så ligger jeg der på plads lige til at spille hest. Ved du hvad, jeg tror, vi siger... Det var alt for denne gang. Vi ses en anden gang, og jeg hedder Frej, og jeg er fucker sig not. Vi ses i næste video. Jeg ved ikke, hvad det bliver. Men det var simpelthen det, jeg havde for denne gang, og så ses vi senere. Aldrig.